Jeg tror sådan, dem der kommer her, der er det sådan primært egentlig sådan meget i forhold til sociale relationer. Men både i forhold til familie, og også i forhold til venner i skoletiden. Hvor at det presser, og der er meget, man skal leve op til, og hvor man kan være i tvivl om sådan, om man gør det godt nok, og om man er god nok, og sådan alle mulige ting, der spiller ind på, hvordan man indgår i relationer. Også for en selv, sådan, Ja. når man føler, men i forhold til det, man ser udenom sig selv, at man burde måske gøre mere. Ja. Der er et pres, som man så tager ind og tænker over, man burde. Ja. Ja. Og så er der meget sådan det der med sammen. Man sammenligner sig med dem omkring sig, som også kan være med til at lægge et pres over, hvordan man skal være. Det vi oplever her, unge kommer i hvert fald snakke også om, at det er ret hårdt, man så nemt gennem sociale medier kan se, sådan hvordan andre gør, og det der ligesom tit også kommer op på sociale medier er også sådan en lidt, det kan jo både være med filter og være sådan, så det er jo ikke nødvendigvis det, man ellers ser i sådan, ude i virkeligheden, men at det er meget af det, man ligesom hurtigt kommer til at sammenligne sig med, og tænker, at det virker urealistisk og svært at opnå. Og, Der er så mange unge, der kan sådan komme til at føle sig ensomme eller udenfor, fordi de føler, at de godt glipper noget, som mange andre deler på de sociale medier. ja. Man kan nemt se, hvad alle andre laver og gør, som man måske ikke selv lige gør. Det er lidt samme. Det ligger lidt i tråd. Ja. Men at det er i hvert fald, det jeg sådan lige oplever, det er, at det har en ret stor påvirkning. I hvert fald det er selvfølgelig varierende, hvor meget man er sådan, bliver påvirket af det, men generelt virker det som om, at fordi man også bare efterhånden er meget på de sociale medier, at det sådan på den måde fylder. Og måske også nogle gange underbevidst, at man ikke helt ved, at det er derigennem. Men det har en påvirkning både med, at man føler sig alene, og når man kommer til at sammenligne sig. Det kan også spille meget. Specielt hvis man er sådan i en fase, hvor man ikke helt føler, at man har de der gode venner, eller sådan. Så kan det hurtigt komme til at ligne, at de andre fra klassen har alt muligt sammen, som man ikke er en del af. Eller et spørgsmål. Ja. Jeg prøver lige at få, om vi har sådan, hvad vi lige har oplevet omkring det. Ja, det tror jeg så også er lidt svært at svare på. Jeg tror, jeg har i hvert fald sådan jo hørt i mediebilledet det der med, at det sådan er nemmere at skrive ting til hinanden, og sådan, så man er mindre søde, når det sådan er bag en skærm. Så der er noget der bliver nemmere, men jeg ved ikke, om det nødvendigvis er sådan en konflikt, der opstår flere der, eller, men der er i hvert fald noget, der ligesom bliver nemmere at skjule, når det er bag en skærm, som ikke er søde ting. Man kan også godt lidt nemt misforstå hinanden, når man sådan skriver omkring ting, hvor man ikke sådan forstår nuancerne. Har du et godt svar? Altså, når jeg er ude på skoler, så hører jeg i hvert fald, at det er jo en måde, man også synes i dag er en anerkendelse af at få likes. Og, så det, på den måde kan det jo godt sådan være en stressfaktor, hvis man ikke får det, kan det opleves som om, eller at det, sådan, det er noget, men det er en måde, man booster sit selvværd på i dag også. Så det er den måde, man kan påvirke. Måske det der noget, sådan, når man er god nok, tror jeg. I hvert fald det er sådan helt gennemgående for alle, der kommer her. Det er også, og sådan kan bruge af Headspace. At man sådan er usikker på, om man er god nok, og om man gør det godt nok. Og, Også sådan oplevelsen af, at man går med noget, som man er den eneste, der går med. Sådan det der med, netop også måske i takt med, at ting bliver mere online, og måske ikke deler lige så meget med, hvad den andre, og det er heller ikke så ung, men at man sådan går og tænker, om det er bare mig, der har det svært, og alle andre har det godt. At sådan, at udadtil virker det anderledes. man kan sådan komme al den tid, man har lyst til også, så det er ikke fordi, der sådan er en periode på maks et halvt år, eller sådan. Man kan komme så længe, man synes, det giver mening. Man kan jo både komme her sådan, i forhold til at deltage i samtaler, hvor vi sidder i de her rum og snakker, hvor der er frivillige med, og en af os og en gruppe. Så har vi også nogle gange nogle aktiviteter, hvor vi laver forskellige kreative ting, eller spiller brætspil eller sådan noget. Hvis man søger sådan lidt mere noget fællesskabsagtigt. Jeg tror ikke, det hænger sammen. Fordi det hele hænger nok sammen i forhold til ens mentale sundhed. Og sådan, hvordan man har det derhjemme, og hvordan man har det i skolen. Det har virkelig stor betydning for, hvordan ens sundhed så er. Hvordan man
ser på sig selv og sit liv. Ja. Man bruger jo også meget tid i skolen, så sådan, hvis man ikke på den måde har det så godt i sin klasse, eller, så kan det jo godt påvirke, om man har lyst til at komme i skole. Eller. Så på den måde tænker jeg også, det har betydning, at man trives.